Der røg en mere. En mere, det tynder ud i os. Vi må gøre noget i en fart. Lad os angribe dem. Vi er jo flere end dem. Vi ved ingenting om dem. Lad os først undersøge, hvem de er. Lysvogteren skal vi passe på. Han har taget en af vores evner. Han er tydeligvis den farligste. Lad os ordne dem i nat. Der er de svage og sover. God idé. Shh, der kommer nogen. Dæmoner. De er uden tvivl på grund af lysvogteren. Den lysvogter, der kommer til at bøde fra, hvad han har gjort. Gider du ikke at stå og stille? Din gåen frem og tilbage gør mig så syg. Tør lige gåen. Kaffe. Vend det bræt, vend det op. Giv mig fortiden, så det kom. Lyt til mig, hvad jeg sagde. Ingen røv. Skru tiden tilbage. Jeg giver op! Ej, du ser træt ud. Jeg er også meget træt. Så læg dig til at sove. Jamen, er du sikker? Du har brug for søvn. Jeg holder vagt i nat. Jamen, er du slet ikke træt? 7 kopper sur kaffe. Hvad tror du selv? Sover. Afsted. Så svage og sårbare. Hvad? Se lige her. No way. Vi er nødt til at snakke med de andre om det her. Det er morgen. Allerede? Du ligner lort. Var det hårdt at være vågen hele natten? Ja. Nå, jeg tror lige, jeg vil tage et smut op til de ældre og spørge, om de har nogle gode nyheder. Okay, så trækker jeg lige noget frisk luft.
Hex du igen. Oh, fuck. Lysvang. Slip mig. Hæt imod. Herover. Tak skal du have. Hvem har sendt dig? Hvem står bag? Pant, der kommer nogen. Fint. Så smadrer vi også bare det. De er tæt på. Han kommer nærmere. Han. Det er ikke en normal dæmon. Det er noget virkelig farligt. Han, kom. Okay. I kan ikke vinde. Vi ved, der ingen mennesker er. Kun jer magiske fjolser, og vi vil vinde til sidst. Ikke hvis vi forhindrer det. Han, det er nu. Hvad er jeres planer? Vil du virkelig gerne vide det, lille heks? Ja, det vil jeg. For pokker. Satans! Du spilder din tid. Jeg skal kun vide en ting. Fortæl mig om lysvogteren. Hjælp mig, så hjælper jeg dig. Ja, okay. Høj, lyshåret og ung. Kender ikke hans navn, men han har ikke været her ret længe. Er han skyldig menneske, ellers forsvinde? Ja, må han ikke. Mange tak. Hov, hvad er det, du gør? Vi havde en aftale. Nej, han laver ikke aftale. Hvad fanden er det, du har gang i? Han var lige ved at fortælle os. Han, fatter du ikke en skid? Det er ikke som dengang på skolen. Det er ikke harmløse dæmoner, vi har med at gøre. Hør, jeg har talt med en af de ældre, og hun siger, at der er dukket nye magiske væsener op. Og det er farligt, meget farligt. Ligesom ham, du fornemmede lige før. Ja. Han var så stærk og truende, at jeg kunne føle hans vrede energi. Derfor måtte vi stikke her. Mand, hvad fanden skal vi gøre? Jeg har ingen idé. Men nu er det ikke kun de der kopidæmoner, vi slås med. Det er løsningen. Hal? Jeg tager med dig. Hey, helt ærligt. Hey. Oh, hvor kom du fra? Hvem tilkaldte mig? Nu er det nok. Jeg har en idé. Jeg ved ikke, om den vil virke, men vi er nødt til at gøre forsøget. Jeg skal bruge jeres hjælp. Vi skal lande tidligt. Hvad vil du gøre? En simpel kopieringstryller. Jeg vil lave en kopi af alle mennesker. Er du sikker? Det er ikke ufarligt at bruge sådan en stor tryller. Bare stol på mig. En heks, en lysvogter og en dæmon, der forener kræfter. Det er noget nyt. Med de kræfter, vi giver. Hør på, hvad vi siger. Skab i verden nye kopier. Så jorden igen bliver rigere. Virkede. Er du okay? Jeg har det fint. Tror I, dæmonerne hopper på den? De ligner rigtige mennesker, og det er kun os, der kender sandheden.
og de skal kun være her, indtil vi finder ud af at få de rigtige mennesker tilbage. Det er ikke den rigtige vare. Jeg vidste ikke, de kunne være.